Lad mig introducere den nye OLED C1. Sidste år udgav vi en ny størrelse i OLED C-serien i 48 tommer. I år udvider vi sortimentet yderligere og introducerer det største 4K OLED nogensinde, lavet i 83 tommer. Dette TV handler om ydeevne og har vores mest kraftfulde processor til dato, Alpha 9 generation 4. Dette TV får alt indhold til at se fantastisk ud med den avancerede skalering. TV'et tilpasser sig indholdet, du ser på med AI Deep Learning. Og nu får jeg gamer derude. TV'et har Nvidia G-Sync og AMD FreeSync, som gør, at du får en mere sømløs oplevelse mellem konsol og TV. TV'et har også den nyeste HDMI-standard, HDMI 2.1, hvilket giver dig en bedre dataoverførsel, så du kan spille et spil i 4K i 120 fps for at matche de nye konsoller på markedet. Som du hører, får du ikke bare den bedste spiloplevelse, du får også det bedste billede, som du fortjener. Ræk bare god, vær den bedste.